prøve at se, hvad man kan se med at holde et spejl op. Det er niveauet her. Okay. Hej, jeg hedder Stine Lademann, og jeg har haft en drøm om at skrive en bog, siden jeg var helt ung. Jeg endte med at blive væver i stedet for, uddannet tekstildesigner og væver, og har nu en karriere som kunstner, som jeg egentlig er mega glad for. I år tog jeg for første gang arbejdslegat for billedkunst, som jeg var meget stolt over at få. Jeg har før en håndfuld gange fået arbejdslegat for kunsthåndværk og design. Så ja, that's my day job. Det er det, jeg gør til dagligt. Og det er jo totalt drømmejob, men det sjove er, at det var ikke min drøm. Jeg er bare en meget kreativ person, og jeg synes, det er helt vildt sjovt. Det er fedt. Og jeg har også lidt en teori om, at nogle gange er det på en måde lettere at lykkes med det, man ikke allerhelst vil. Fordi det, man allerhelst vil, det er sådan, det er for stort, ikke? Det er sådan, man har for meget ærefrygt, og man vil det for gerne. Så jeg skrev en masse digte, da jeg var ung, publicerede det på den hedengangne hjemmeside digte.dk, og blev en gang imellem inviteret ud og læse op, og det var alt sammen fint. Jeg skrev en enkelt novellesamling, som jeg prøvede at sende ind til det forlag, der engang var, der hed Gades, som sendte et meget sødt afslag, hvor de sagde, at hvis jeg skrev det om til en roman, ville de gerne kigge på det. Og så var jeg totalt sådan 20-ish år, og sådan, det kan jeg ikke overskue. Så det gør ikke noget ved. Jeg svarede dem ikke engang. Og jeg var ligesom i det der digtmiljø, eller hvad man skal kalde det, og kunne ligesom se på det hele. Det er ikke noget, man kan leve af. Ligesom man jo ikke kan leve af at være kunstner, men nu er jeg her. Ja, så jeg prøvede at tage en fornuftig uddannelse som designer, men jeg havde ikke lige fået memoet om, at tekstildesign er totalt en umulig twist at arbejde indenfor. Men ja, det er en længere historie. Nu er vi her sådan cirka 20 år senere. Jeg er 41, og her i løbet af de sidste par år, så er den der drøm bare kommet tilbage til mig om at skrive. Og jeg faldt sådan lidt tilfældigt over en gammel blog, der var fyldt af mine gamle digte, og jeg blev sådan lidt, de var faktisk bedre, end jeg havde troet. Så jeg begyndte sådan at bruge en masse tid på at få udvalgt de digte og sat det sammen som en digtsamling, og prøvede her i løbet af foråret at sende det afsted, uden noget, sådan, der kom ud af det. Men det føltes alligevel som sådan en god start. Og virkelig startede jeg før det, fordi jeg begyndte for 1,5 års tid siden at skrive digte igen. Bare sådan meget spontant, når jeg lige blev ramt af noget, skrev det på min noteapp på min telefon, og lavede lidt sådan en dogme om at redigere mindst muligt, og bare screenshot det og ind på Instagram med det samme. Sådan lidt chokterapi for mig selv, for ligesom, hvis jeg skulle nå at tænke for meget over det, apropos det, når man får ærekær, og det bliver for dyrebart, så kan man gå helt i baglås over det. Og så har jeg gjort det et godt stykke tid, og mislykkedes. Det er ikke lykkedes mig at få udgivet de gamle digte der, men det var ligesom sådan en god opvarmning. Så nu har jeg sat alle de nye digte sammen til en ny digtsamling, som jeg har prøvet at sende afsted til et enkelt sted, men jeg følte ikke, det var helt færdigt. Så nu har jeg redigeret og har fået 2 forskellige beta-læsere på det, og redigeret, og nu har jeg sendt det afsted til en 3. beta-læser. Kalder man det på dansk? Jeg har set frygtelig mange videoer om at skrive, siden jeg begyndte på alt det her igen, især de seneste par måneder. Men det er meget på engelsk, så mit vokabularium er meget engelsk. Anyway, 3 jeg kender har læst, og nu er det den seneste af dem, som er hende, jeg sådan er mindst tæt på. Du ved, en af mine kæreste, en af en relativt nær veninde, og hende, jeg har sendt det nu, er også en veninde, men mere sådan på bekendt proximity. Hvad kalder man det? Ja, og jeg har helt vildt god fidus, jeg synes, hun er mega dygtig, og synes, det er så fedt, hun gider at læse det, så jeg er super spændt på, hvad hun siger. Og når jeg så får det tilbage, skal jeg redigere, og så vil jeg prøve at sende det ud igen. Men ja, det er status. Og hvorfor skulle nogen gå op i det her?
Det er et godt spørgsmål. Jeg er i virkeligheden inspireret af hende, rapper, musiker, Doechii. Jeg kan huske, at hun, eller jeg ved, hun har en hel masse videoer på YouTube fra hele hendes periode, hvor hun ligesom prøvede på at slå igennem som musiker. Og nu har jeg som sagt siddet og set så frygtelig mange videoer om at skrive. Og så slog det mig bare sådan lidt tilfældigt. Nu har jeg sådan en YouTube-kanal, der ligger bare lidt død, hvor jeg bare har puttet nogle meget simple, lidt dagbogsagtige videoer ud, også bare for at prøve at lære at være on camera. Og jeg har optaget frygtelig mange videoer af mit projekt, der hedder Patchwork-skoven, som er et, jeg laver i min kunstnerpraksis. Og jeg er så langt bagud med at redigere, altså vi snakker overvis, og jeg har filmet så meget. Og det er stadig planen, når jeg på et eller andet magisk tidspunkt får tid til at redigere det og sende det ud. Men det må lige tage den tid, det tager. Jeg kan godt afsløre, at det ikke er vildt let at leve af at være kunstner, så jeg er lidt nødt til bare hele tiden at presse på. Så det her med at skrive, det er også bare noget, jeg gør i min fritid. Det er helt klart min hobby. Det er sådan en aften- og weekend-type ting. Jeg sidder også her nu en torsdag aften og sveder. Det er meget varmt lige nu. Hvad var det, jeg var på hen til? Jeg har faktisk en ADHD, så det her, det vil ske en gang imellem. Videoer. Så grund til, at vi sidder her, jeg ved, hvorfor jeg er her, jeg ved ikke, hvorfor du er her, men vi sidder her, og grunden er, at jeg tænker, måske kunne det være sjovt at prøve at dokumentere den her proces, og jeg er også meget tiltrukket af ideen om at lave YouTube-videoer, hvor at jeg bare skal snakke og ikke skal redigere. Så nu er det, ligesom det var mit dogme på Instagram, bare at skrive og lægge det ud med screenshots, så tænker jeg, at det her, det er mig, der prøver bare at optage i one take og lægge det ud. Så ja, det er status. Det er slutningen af juli måned 2026. Jeg har forsøgt at sende en gammel digtsamling ud uden held. Nu er jeg ved at være klar til at sende en ny digtsamling ud, som jeg er spændt på. Jeg sidder også løbende og prøver at søge forskellige tidsskrifter. Det er det ikke gået så godt med. Til gengæld havde jeg min første betalte skriveopgave her i foråret, hvor jeg skrev en fagartikel om vævning, uddannet væver. Så det var helt vildt fedt at få penge for at skrive første gang. Og jeg har skrevet nogle fagartikler før, men det var mere sådan på eget initiativ. Ikke for penge. Tekstil er ikke sådan et kæmpe stort fag, så det er ikke så let at skaffe midler for det. Så jeg kunne også godt finde på at skrive nogle flere fagartikler, hvis jeg kunne få mulighed for det. Det ville være nice. Udover det, så har jeg en romanplan, lidt rimeagtigt, som basically er baseret omkring den blog, jeg fandt med mine gamle digte. Fordi det gik lidt op for mig, at det jeg selv så i den samling, var hele den tid. Det var den værste periode i mit liv, og der skete en mulig vilde ting. Og så har jeg fået lyst til at fortælle den historie. Wow, det lyner. Så det skriver jeg lidt på. Men jeg har aldrig skrevet noget så langt før, og det er sådan virkelig intimiderende. Og så samtidig så prøver jeg også at skrive lidt på en idé til en fagbog, som jeg har, som skal handle om det her med at leve sin kreativitet, fordi jeg på en eller anden måde formår det, selvom det er meget sådan lever på en sten version af at leve af det. Og så har jeg lige her inden på de sidste par dage fået en ny idé til en novellesamling, jeg har lidt lyst til at skrive. Men den tror jeg ikke, jeg vil sige for meget om endnu. Det er også en helt ny idé, det kan jeg nå at blive træt af. Men digtsamling, der er i de sidste stadier, inden at skulle sendes ud. Romanplan, som er på, jeg tror jeg har skrevet 10 sider af første udkast, så der er ret lang vej igen. Fagbog har jeg lavet rigtig, rigtig mange noter, har sådan den overordnede plan, men har kun skrevet, det ved jeg ikke, en håndfuld sider max, der sådan er første udkast-agtig plan. Og så den her nye idé til en novellesamling. Og så det her YouTube-show. Ja. Så. Det er totalt lyt og torden noget.
Men lad os sige det, fordi der er noget vild energi. Det har også lige været fuldmåne. Så nu sætter vi i gang med det her. Jeg føler, at jeg sidder meget sådan og holder den her lidt akavet og jeg har det mega varmt. Men det her er mig, der i overført betydning skriver på min notes-app, laver et screenshot og lægger det ud. Velkommen til. Og måske vi ses. Du kan like og følge og alle de der ting.